Ja, måske har du allerede set den flotte naturfilm, eller timelapse, som ligger på videotjenesten Vimeo og på YouTube. Den gik for alvor viralt her i weekenden og viser Jyllands natur gennem flere sæsoner fra sin, og det må jeg godt sige, allerflotteste side. Det er fotografen Jonas Høholt, der har brugt 3 år på at lave en video af den jyske natur, blandt andet i Nationalpark Mols Bjerge og Marselisborgskovene. Og nu går videoen verden rundt og høster stor anerkendelse. Jutland Breath of the Seasons hedder videoen. 3 minutter. Vildt betagende film. Og for Jonas har det været et hjerteprojekt. Jamen, jeg har først og fremmest lavet det, fordi jeg ikke kalder vejr, kan man sige, hvis man skal sige det kort. det er sådan et personligt projekt, som jeg har arbejdet på ved siden af andre betalte projekter, jeg har haft. Så det er noget, som ligesom kommer indenfra, og som jeg har været fascineret af. Alle de her processer ude i naturen, og og i hele taget den natur, vi har omkring os. Og det synes jeg var vigtigt ligesom at fortælle en lille historie omkring det i hvert fald. Og der er jo optagelser fra det meste af Jylland. Og jeg spottede blandt andet Sangstrup Klint på nordspidsen af Djursland. Men hvor mange steder har du været? Jeg har været rigtig mange steder. Jeg har ikke talt på det. Blandt andet har jeg været nede i Sønderjylland en del dage og lavet nogle forskellige ting nede ved Vadehavet blandt andet. Noget med tidevandet, som desværre ikke kom med i videoen. Og det er selvfølgelig en skam, for det er også en stor del af Jylland, men det kunne jeg simpelthen ikke få til at passe ind i flowet og sådan noget, så det måtte desværre vige for andre steder, men der er rigtig mange locations med alene i filmen. Nu siger du så Vadehavet, og det er jo sådan en oplagt ting, man tænker, det skal jeg jo så have med. Men hvordan har du egentlig valgt steder? Det har altså været meget... først i starten var det meget sådan i mit lokalområde, omkring Aarhus og nogle steder, jeg kendte i Nordjylland. Og sidenhen er det sådan mere nogle steder, jeg er blevet inspireret fra igennem. Det kan være nogle tv-programmer eller nogle billeder, man ser på Instagram eller Facebook fra et eller andet sted, hvor jeg så med det samme tænker, at det er nødt til at tjekke ud det sted der. Og derigennem har jeg så fundet en hel del forskellige locations, sådan igennem processen. Og når Jonas så har valgt et sted, så går et kolossalt tidskrævende arbejde i gang med at få taget tusindvis af billeder på det samme sted over lang tid. For eksempel scenen med togen, der dannes i Ådalen hen over en sommernat. Hvis der er der sådan et eller andet naturfænomen, vejrfænomen, jeg ligesom kan fortælle en lille historie om. Og hvis det ligesom er det, og der samtidig er mulighed for at få noget flot lys. Det kan være solen, der står op det rigtige sted, eller månen, der står op over en sø, for eksempel. Så vil det være en location, jeg vil arbejde videre med. Så der er sådan en hel del ting, der ligesom skal opfyldes, og der er rigtig meget forberedelse og planlægning i det, for ligesom at få det til at gå op i en enhed, så det ikke bare er en timelapse af en mark og nogle skyer, der bevæger sig. Det har ligesom altid været målet, at det skulle være noget mere end det, og der skulle fortælles en historie med det. Og efter næsten 3 års intensivt arbejde med kameraet i den jyske natur, så spurgte jeg Jonas, hvad det er, han så godt kan lide i naturen. Jamen, jeg holder så meget af roen, altså selvom at i Danmark har vi ikke så meget stort og vildt natur som ude i verden, men alligevel synes jeg, det er alligevel muligt at finde nogle steder, hvor der er rigtig meget ro, hvor man ligesom kan bruge noget tid derude, og når først man har brugt nogle timer, så er det som om, at så indfinder roen sig i kroppen på en måde, og tankerne forsvinder, flyver lidt, og sådan, og man får det sådan behageligt af at være derude. Så det er også det, der har ligesom trukket mig tilbage hele tiden. Så det er den der lidt healende, beroligende følelse, man får af at være derude, tror jeg. Jyllands åndedrag, som filmen hedder. Og mange både i Danmark og uden for landets grænser har set den her meget flotte film og sendt masser af roser til Jonas Høholt. Og det var også missionen at give os et flot billede af naturen og gøre os glade. Altså nu falder det selvfølgelig meget sjovt nok sammen med verdenssituationen, og at landet og verden har været lukket ned. Så der er i hvert fald rigtig mange, der har fundet en form for tilflugt, eller hvad skal man sige, gennem videoen. Og fået øjnene op, hvad det er for noget, for hvad det er for noget natur, vi har lige omkring os, i Danmark specielt. Og det gør mig da utrolig glad, at folk bruger videoen til det. Det er da bestemt også det, jeg havde lidt i tankerne, at det i hvert fald skulle glæde folk på en eller anden plan.
At det så falder sammen med verdenssituationen, det er så rigtig heldigt, kan man sige. Men det har været sådan en anden, at det ligesom skulle glæde folk eller hjælpe folk i en eller anden form, tror jeg har været mit mål sådan ret meget fra start af. Det er ikke noget, jeg sådan har tænkt, at det skulle sælge noget bestemt, eller at det skulle skabe noget, et eller andet, men det har sådan været og egentlig bare sprede nogle gode vibes, tror jeg. Ja, og man får i hvert fald lyst til at komme ud i naturen. Og Jonas, som har lavet filmen, har også fået anerkendelser fra de store videotjenester på nettet, Vimeo og YouTube, som hylder Jonas Høholt for hans 3 minutter lange og vanvittigt flotte naturfilm. Jutland Breath of the Seasons, som den hedder. Gå ind og se 3 minutter af naturen lige omkring os.